Og vi har en bil, der holder en pause. Hvordan må han har det efter den lange køretur? Har vi en kommentar? Fuck dig. Ja, Tom. Jeg vil bare med blive. Og så forsvinder vi til det. Mathias, så han kan til at skynde sig lidt. Som den blå prik, der kommer her lige om lidt, det kan du nok sige, at det er Mathias Hård, som du kan se dernede, det kan jeg godt sige. Så tager jeg dem på isen. Har de nogen kommentarer, frøken Elisabeth Lodberg? Altså, jeg synes, at folk de burde være mere moderne end at køre rundt på cyklen, når det er... Hey, Christian, har du noget imod at ligge på den her jord? Hvad? Har du noget imod at ligge på den her jord? Nej. Du skal ikke prøve at lave noget sjovt. Okay. Hvor langt du filmer? Jeg filmer bare. Okay. Jeg kan lige gå i væggen. Okay, så.